Velkommen til livsfortællinger.com. Jeg hedder Peter Yngård, og jeg er i dag på besøg hos Hans Husted i Bederslev på Nordfyn. Ja, så må lige rette dig lidt. Jeg hedder altså Hans Agerbæk Husted. Og det er ikke for at være fornem eller noget som helst, men det er simpelthen fordi, at jeg i mange år, da vi flyttede hertil, blev ringet op. Hvor folk spurgte om, kan du ikke komme og give et tilbud på at lægge tag? Tag, siger jeg. Så det kom sgu nok til at knive lidt, fordi at, jeg er altså ikke tømmer. Er du ikke tømmer? Nej, jeg er lærer. Nå. Og det var altså, fordi der er en tømmermester dengang i Lunde, der hed Hans Husted. Så derfor satte jeg altid på at få mit Agerbæk på. Og der findes flere Hans Husted. Min far hed Hans Husted. Min mors læge, efter min far døde, han hed faktisk også Hans Husted. Så der er flere Hans Husted. Derfor Hans Agerbæk Husted. Så sådan er det. Ja. Og forlaget det her, det er den der bog, jeg har lige har udgivet, en selvbiografi, som udkom i november sidste år. De startede på samme måde med at skrive Hans Husted og sagde, den går ikke, altså her, Hans Agerbæk Husted. Jeg havde en del røv med det forlag, fordi at, så skrev de Hans Agerbæk med A. Og så siger, det skal altså skrives med E, det har jeg jo skrevet, for fanden, kan I ikke læse det? Så læs det ordentligt. Eh? Hvordan har det været, Hans, at skrive? Det er jo et flot digert værk på 500 sider. Ja. Og du har selv skrevet hvert et år. Ja, ja. Hvordan gør man lige det, og hvordan hele ideen bagved, kan du fortælle, hvad der ligger forud for, at vi sidder her? Ja, det kan jeg godt, fordi det startede egentlig ikke med, at jeg ville skrive en bog, der skulle udgives. Det startede med, at jeg ville skrive mine erindringer, fordi jeg ville gerne have det lov nu tilbage til min søn. Fordi han har jo aldrig kendt min far, og jeg har egentlig heller ikke kendt min fars familie, fordi min far blev uvenner med hans søskende. Efter hans mor døde. Så jeg kendte egentlig meget lidt til min fars familie. Min mors familie, dem kender jeg alle sammen. Men ikke min fars familie. Så det gik der lidt slægtsforskning i gang der omkring det. Og heldigvis så har jeg en kusine i København, som på min fars side, som går meget op i slægtsforskning. Så hun kunne jo sætte mig i gang og fortælle mig nogle ting. Som jeg så også starter med i bogen. Så egentlig var det for, at min søn, han kunne engang læse om, hvor han egentlig stammede fra, på min fars side, ikke? På min side og min farfars side. Ikke? Men så kom jeg jo længere og længere ind i det, og du ved ikke, jeg blev bare med at skrive, fordi der poppede hele tiden noget nyt op. Og den blev længere og længere bogen. Så tænkte jeg på et tidspunkt, det kan sgu da godt være, at jeg skulle prøve at udgive det, faktisk. Og så prøvede jeg så at finde forlag, og det blev så mellemgård i Odense. Det lå lige for, fordi ja, det var nemt at tage til Odense og snakke med dem. Så på den måde startede jeg. Startede ikke med, at jeg ville udgive en bog, men det endte med en bog, der blev udgivet. Og hvordan er det så gået siden? Jamen, jeg holdt receptionen på den her bog i Otterup, Bog og Idé. Gik ind til boghænderne og sagde til ham, om jeg ikke kunne få lov til at lave en reception. Jo, heller end gerne, fordi det gav jo kunder i butikken også. Ikke? Så det gjorde jeg sådan den 19. november, da bogen udkom. Og boghænderne han bestilte 60 bøger hjem. Og jeg havde jo varskoet alle de venner og bekendte, som jeg nu har rundt omkring i landet. Og de kom alle sammen, og de købte en bog her. Så der var gang i butikken. Og så kiggede de jo på alt muligt legetøj til deres børnebørn, fordi det forhandler han også på om dagen. Så han havde jo også en rigtig god dag i Uganda, ikke? Og jeg havde nogle kender kaffe med og småkager og sådan noget, så det var egentlig meget inspirerende og sjovt at være på den måde, det skete der. Så der blev solgt mange bøger, så efterfølgende så faldt salget selvfølgelig, men han solgte trods alt alligevel sådan cirka en bog om dagen, sagde han. Og så var der stille periode, og så begyndte det lidt igen, og så kan jeg melde, at
Jeg har boet 2 år på Færøerne, jeg har været lærer på Færøerne i 1 år også. Men allerførste gang jeg tog til Færøerne i 75, der har jeg arbejdet ved et entreprenørfirma, der hedder Pihl & Søn. Og dengang jeg ved at der arbejdede også i en boghandel. Og, jeg havde forskellige slags arbejde. Jeg var også bartender i ølklub. Dengang kunne man ikke købe sprut og sådan noget. Så, men man kunne lave en klub. Det var tilladt, og så fik man sin egen nøgle og sådan noget. Ikke? Men man skulle anbefales til klubben, og man skulle have betalt sin skat. Og alle sådan nogle ting, så skulle være i orden. Så jeg var bartender og arbejdede i en boghandel også. Og så arbejdede jeg også på et tidspunkt med Pihl & Søn, som var entreprenørfirma. Det var første gang, jeg tog til Færøerne, i 75. Og jeg var der så også i 76. Og hvorfor tog jeg til Færøerne? Jamen det gjorde jeg, fordi jeg havde læst William Heinesens samlede forfatterskab. Og jeg blev simpelthen grebet af William Heinesen, fordi at ind imellem hans bøger, der blæser og rusker og regner, det var værd med hver side. Og det var sådan noget, der det passede sgu ind meget godt til mit sind. Så jeg tænkte, jeg skal sgu til Færøerne, det vil jeg lige opleve. Og det blev også en kæmpe oplevelse. Og det blev lige nøjagtigt, som jeg havde forestillet mig. Om efteråret, regn og rusker. Men det er meget hyggeligt, fordi så rykker man tættere sammen, naboer og venner, og der opstår et rigtig godt fællesskab. Så det var et super godt år. Men jeg tænkte, jeg må også hjem og tage en uddannelse. Altså jeg var faktisk, jeg rejste også til Færøerne dengang, for at gå på akademi. Der ligger sådan en verdens mindste universitet, kan man vel sige, som her i Frøskabssektet. Og der startede jeg så om dagen og var elev der. Og så arbejdede de andre steder på fridag og sådan noget. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det var lidt urealistisk, fordi jeg skulle skrive opgaver på færøsk. Og det er altså ikke sådan lige at gøre. Altså, jeg lærte ret hurtigt at forstå sproget, men at skrive eksamensopgaver på selve skriftsproget, som jo er en del anderledes end vores, kan man godt roligt sige, det blev simpelthen bare for svært, så jeg måtte opgive det. Og så var det så, jeg begyndte at arbejde forskellige steder med Pihl & Søn og i en boghandel og bartender om aftenen og i den her klub der. Så yeah. Det var på den måde, at jeg kom til Færøerne, og det var på den måde, jeg mødte min kone, yeah, som jeg stadigvæk er sammen med. Anden gang, jeg tog til Færøerne, det var så i, jeg var det 91. Jeg blev uddannet lærer i 88, så gik på Odense Seminarium fra 84 til 88. Og der blev der afskedt 400 lærere i Odense der i 88. Og det var pisse svært at få arbejde. Så jeg fik et sygevikariat i Varde først på 2 måneder. Og så var det galt igen, så mange jeg arbejdede igen. Så var jeg vikar, løs vikar rundt omkring i kommunen. Og der var realskole og kommuneskolen osv. Og havde også nogle enkelte vikariater der. Men så tænkte jeg, det var sgu lidt uholdbart, ikke at have noget helt fast noget, i stedet for alt det der forskelligt rundt omkring. Så jeg søgte arbejde på Færøerne ved en skole, en centralskole, der lå på øen Sandø, der hvor min kone kommer fra. Også fordi vi på det tidspunkt havde nogle idéer om at flytte til Færøerne. Og det fik jeg det job, der blev fastansat på Mæhenskolen, som det her centralskolen. En skole med 400 elever. Og der var jeg rigtig, rigtig glad for at være, fordi jeg kunne forstå sprog og alt det der, det var ikke så svært. Og eleverne var glade for mig, og jeg blev klasselærer for en 10. klasse. Der var for øvrigt i den forbindelse, der en skarp pige i klassen, der kunne godt være lidt hård i kæften. Og hun brød sig absolut ikke om dansker. Men hun var sådan en af de få, for ellers har jeg kun mødt rigtig flinke folk. Men så var der en weekend, hvor jeg kom meget sammen med en svensk musiklærer, som også lige nok kom på det tidspunkt, som jeg var der.
Og vi gik meget sammen i weekenderne, og så fik vi jo lidt at drikke, sådan noget, når vi havde fået bestilt sprut hjem fra Danmark. Og det var i store mængder, fordi transporten var dyr, så det var typisk, man bestilte f.eks. 12 flasker whisky. Det blev helt vildt. Og det er første gang i mit liv, jeg nogensinde har været her sammen med en gut, har haft 12 flasker whisky til rådighed. Så i weekenderne så fik vi altså noget, der blev der festet lidt. Og så på et tidspunkt, så skulle jeg så hjem der fra min svenske ven, der er musiklæreren. Og det var vinter, og det var koldt. Og da jeg kom udenfor, så kan jeg bare mærke, at jeg var kørt på knallert. Og jeg kunne ikke styre den knallert, det kunne jeg altså bare ikke. Så jeg væltede på den her knallert om natten der. Og hvor væltede jeg hen? Jamen, jeg væltede lige ud fra sysselmandens hus. Sysselmanden, det er den lokale politibetjent. Så det var jo pisse overalt, altså. Og jeg fik nogle skrammer i hovedet, eller der, men jeg lå knaller hver knaller, og så jeg var klar, at den gik ikke. Jeg måtte gå hjem. Jeg havde ikke så langt hjem. Der var en halv kilometer, jeg boede hos mine svigerforældre, og de havde en lejlighed i kælderen der, som jeg fik lov at bo i. Så jeg begyndte at gå hjem af, men sysselmanden havde jo observeret der om natten, at jeg var væltet. Så han kom kørende lige så stille op ved siden af mig, og så rullede han vinduet ned, så siger han, Hans, er der sket noget, jeg synes, at du har lidt skrammer i hovedet og sådan noget? Nej, det er, jeg var inde ved dialog, det var en svenskeren der. Jeg ramte bare ind i en dør, da vi havde fået lidt at drikke, og så fik jeg lige en gul af i hovedet af. Så sådan var det. Og så, okay, men du kan nok selv finde hjem. Ja, det går fint. Ja. Så jeg kom hjem, og så var rusen ud. Men jeg skulle jo møde om mandagen i skolen. Ja. Så der var jeg også så skidesmart med de der skrammer der. Men så min kones søster, hun bor så lidt syd på Sande. Hun kom så, og hun havde jo make-up med og så videre, så hun kunne udbedre de værste skader. Og min kones bror, som også er landmand på samme ø, han kørte over om morgenen og fandt mine briller, som også lå ude på marken. Så den fik vi også styr på. Og jeg mødte manden i skolen, han alle vidste, fordi at trommerne de går meget hurtigt deroppe. Men der var ikke nogen, der sagde noget. Jeg havde fra 3. til 10. klasse, og jeg var klasse der på 10. klasse. Men der var ikke nogen, der nævnte noget som helst. Og jeg tænkte, hvad fanden, det var lidt irriterende, fordi vi skal få det overstået. Ikke? Jeg ved jo, at de ved det, hvad der er sket. Men der kom ikke noget. Men så en fredag i 10. klasse, hvor vi havde vi læste nogle forskellige skønlitterære bøger, og vi var nået til at have noget om naturalismen, altså en realistisk periode i dansk litteratur, hvor der forskellige opdagelser blev gjort, og blandt andet også psykoanalysen og alt sådan nogle ting, ikke? Og alt hvad der kan måles og vejes i naturen og så videre, den moderne naturvidenskab simpelthen. Og det var blandt andet Sigmund Freud, som jeg fortalte en del om, at man havde et overjeg, som var samvittigheden. Og så havde man et realjeg, som at det er nu i nu, du handler og alt sådan noget. Men du har også noget, der hedder underbevidstheden i det. Og den underbevidsthed, den kan nogle gange komme frem op til realjeg. I visse tilfælde, så nævnte jeg nogle tilfælde. Og så kommer den her skræft pige, der rækker hånden op. Ja, især når man kører pisse fuld på knaller den fredag aften, eller fredag nat. Og jeg tænker, gudskelov, nu kom den. Bravo, sagde jeg så, I er fri. I holder, det er weekend. Det var fem år, det siger, det var en befritsugen lige. Så fik vi snakket ud om det. Så sådan, det var en af de lidt større oplevelser, jeg siger. Men ellers blev det forrygende og godt, og jeg lærte utroligt mange kende. Og så derfor ville vi jo gerne flytte derop, min kone og jeg. Det var sådan en betalt affære, men det er alt stadigvæk. Så jeg havde jo så det her job der, og min kone søgte job, så også på færgerne.
Og hun kom op om sommeren, og så blev hun faktisk lovet et job i Torshavn. Det er sådan en større, ligesom, hvad skal man sige, en større supermarked, hvor man havde forskellige afdelinger. Ligesom, ja, ligesom Rosenborg Center, hvor der kan være tøjbutikker og købmandsbutikker og alt muligt, ikke? Og nå, tag. Og der fik hun et job i sådan en tøjforretning. Og hun blev lovet et job i hvert fald, det var okay. Så skulle hun starte efter sommerferien, når jeg selv, vi begge to skulle tilbage igen. Så. Og så satte vi vores hus til salg. Men i første omgang, der legede vi det så ud til nogen igen i forvejen. For lige at se, hvordan det gik det første år. Men i sidste øjeblik, det har været sommeren, sidst på sommeren, jeg var herhjemme på sommerferie, så ringte telefonen fra færgerne, at hun kunne desværre ikke få det job alligevel. Fordi der gik færgerne ind i en turbulent krise, der er 91-92, så de kunne ikke tilbyde hende det job alligevel. Og så tænkte jeg, nej for helvede altså. Så er der ikke rigtig nogen idé i det, men fordi at hun vil jo gerne have et arbejde også. Så, men jeg rejste til færgerne og færdiggjorde jobbet og fik eleven op til eksamen og alt det der. Og så sagde jeg mit job op og rejste hjem igen. Vores søn han var jo ikke mere end 8-9 år dengang, og jeg var nødt til at gå glip af flere år af hans liv. Jeg havde rørt, at vi skulle være sammen deroppe. Så fordi jeg har altid været meget knyttet. Vi har altid været meget knyttet til hinanden, mig og min søn. Jeg passede ham de to første år af hans liv herhjemme, fordi vi ville ikke så gerne have, at han skulle i vuggestue og alt det der, fordi vi tænkte, hvad fanden får man børn for? det er for at være sammen med dem, og de skal have en god opvækst. Så hans første to år, der var herhjemme, og der passede jeg ham, der var jeg sådan en slags husfar. Jeg lavede også mad. Og sørge for huset var rent og holdt haven og alt det der, ikke? Og det havde det rigtig godt med, og vi havde to dejlige gode år sammen med min søn der. Så sidenhen har vi så også været vældig meget knyttet til hinanden. Så galt den dag, at jeg engang skulle ville overvære en time i hans klasse der i skolen, der han gik i skole her i Danmark. Og det har været i 6. og 7. klasse og sådan noget. Og så kom jeg ind og hilser på Jytte, der var hans regnelæge. Og jeg præsenterer mig selv som, ja, jeg er så Williams mor. Han, ja, far for helvede. Ligesom, fordi så følger der egentlig også, jeg var både mor og far på ham med, fordi vi var så tæt på hinanden. Og ja, sådan var det. Men vi kom så ikke til at bo på færgerne, vi blev i Danmark. Og jeg søgte så i karriere igen rundt omkring. Jeg fik også vikariat på realskolen og på kommuneskolen, men stadigvæk ikke fast ansættelse. Så en dag så kiggede jeg, så i mit fagblad, lærerfagblad der, så er det rigtig, rigtig mange lærere i Grønland. Så jeg siger til min kone, at du, hvad vil du sige til, at vi alle sammen tog til Grønland? Nej, det kunne man absolut ikke tænke. Men min søn, ikke? Han så jo allerede snefjældene foran sig. Jo, mor, du ved ikke. Så jeg tog til København faktisk og snakkede med dem med hjemmestyret der. Jamen, jeg kunne få et job i Nordgrønland, for der var der stærkt brug for at lære. Så sagde jeg, det er sgu ikke så godt, fordi jeg har en hund. Og jeg ved, i Nordgrønland, der må man ikke tage sin hund med. Der er det her, hvad her det er, hundestedet distriktet. Og de der hunde, der er deroppe, de accepterer absolut ikke andre hunde. Og de er der kun for en ting, det er brugshund, det er hundeslædehund. Og de kan godt risikere at bide folk i stykker også, hvis man kommer for tæt på, hvis man ikke har kendskab til de her hunde. Så der må ikke komme andre hunde deroppe, og det må, også fordi det ikke må blande sig med den race der. Men i Midtgrønland, i Sukkertoppen, det der her på grønlandsk her, man i Sok, der kan du få et lærerjob, og der må du gerne have hund med. Jamen, så er det det. Altså. Så rejste jeg hjem fra København og fortalte min kone, og jeg var ikke glad for det. Min søn, han blev ved, jo mor. Og så sagde hun en gang, at vi
vi var gået i seng, og vores søn, han havde sit egen værelse, men han kom nogle gange ind og lå. Jeg tog sin madras med, og så lå vi og snakkede det inden vi faldet så. Og så sagde hun til sidst, jamen så okay da. Så var jeg lige på et kursus, 3 ugers kursus, først i Gammel Aventoft, som det her, der ligger også på Fyn. Og den, der så skulle sendes til Grønland, de var så på det her kursus. Og der lærte vi så om grønlandsk kultur, og vi lærte en lille smule om sproget, hvordan det var bygget op, og lærte at sige nogle enkelte ord og sætninger. Så vi havde en lidt fornemmelse af, hvordan det var ledes. Og så tog vi til Grønland, og det var fantastisk. Vi sagde farvel til vores venner ude i Billund Lufthavn, og så fløj vi til København og skiftede til et grønlandsk fly der. Det tog 4 timer, før vi begyndte at kunne se isfjeld og sådan noget, og det var fantastisk. Nu kom hun til, prøv lige at se. Hold da kæft, altså. Det var en stor oplevelse, ikke? Så vi landede i Sønder Strømfjord efter 4 timer. Sønder Strømfjord her er også Kangerlussuaq på grønlandsk. Og der skulle vi så overnatte på hotellet der, og der, det må jeg sige, det var imponerende, for der var alt, sådan restaurant og fine hotelværelser, og der var sgu det hele fjernsyn på værelserne. Så det var en god oplevelse, og vores hund kom ud af flyet der. Den havde fået noget beroligende af dyrlægen, inden vi tog afsted. Så den kom jo vaklende rundt, og den blev kørt ind på transportbånden, den var i sådan en hundekasse. Men den lå sådan og dinglede med hovedet. Og da vi så fik den ud af transportkassen, der var den svimmel og halvbedøvet stadigvæk. Men den kom så selvfølgelig hurtigt. Og så var vi der en nat der. Så næste dags morgen, der skulle vi så med en helikopter. Det første gang, jeg nogensinde har fløjet helikopter. Der skulle vi så flyve. Der flyver man så fra Sønderstrøm til, til det her, der Soltoppen, Manitsoq. Det var sådan en times flyvetur der. Men det var fantastisk, første gang at komme op i en helikopter. Og så på et tidspunkt, så siger piloten i højtaleren, der vi sætter os over i bagerst i helikopteren der. Så siger han, at vi bliver desværre nødt til at lande nu. Vi har ikke mere benzin. Til. What? Nej, det er løgn. Og så lander vi på en flyplads deroppe. Og da vi så står ude af helikopteren, så smækker piloten lige siderunden ud og sætter hovedet ud. Så siger, nå, kan det grine endnu? Så jeg tror, det er selvfølgelig nok, men siger, det var bare en joke. Ikke? Kan jeg have en god weekend, sagde det så. Ja, og det fik vi så. Men det glemmer jeg heller aldrig. Og de der helikopterpiloter, de kunne altså godt være temmelig sjove. Der var både svenske og danske og norske piloter. Men det var nogle spasmere. Men de kunne bare deres job. Så var vi bare i Grønland, og jeg blev introduceret på skolen. Den første uges tid, der boede vi på vandrehjem, et stedeligt vandrehjem, for lige at blive akklimatiseret lidt. Ja. Og inden vi skulle begynde på skolen også. Og det var også fint. Dem, der havde vandet, de var danske, men de havde været i Grønland i mange år, så de kunne fortælle os en masse. Og så havde de en gammel folkevogn, du ved, sådan en, som man lavede på. Så sagde han, jeg skal nok vise jer lidt af byen. Altså. Fordi der var nogle enkelte veje, man godt kunne køre på. Ellers er der jo ikke ret meget vej, kan man sige, på Grønland. Men han viste os, kørte os rundt og viste os det ene eller andet, så vi fik set lidt, inden vi overhovedet skulle begynde på skolen. Så det var en god ting. Og så efter en uges tid, så var vores bolig klar, og vi havde bedt om, og vi havde håbet på en sådan en gammel træbolig inde midt i byen, som vi vidste af, det fandtes. Det var sådan lidt hyggeligere, ikke? Det fik vi også. Vi fik sådan en rigtig fin bolig, som faktisk lå lige midt i byen der. I tre, der var kælder og første sal og anden sal.
pisse hyggeligt sted. Så det var jo alle tider der, og vi måtte have vores hund, og der var ikke noget igen der. Så det var vi jo rigtig glade for, og det var 5-10 minutters gang på skolen. Og vi begyndte på skolen, og det var selvfølgelig pisse svært i starten, fordi det er en anden kultur, et andet sprog, og jeg skulle være klasselærer igen fra en 10. klasse. Og det var ikke, ja, det, nu siger jeg noget, som lyder ikke særlig pænt, men det er almindelig omtalt dengang i Grønland, der var ligesom to linjer, den almindelige linje og så den boglige linje. Den almindelige linje, den blev så ligesom omtalt som skraldespanden, ikke særlig pænt sagt, og den boglige linje, den blev omtalt som den, der havde en chance for at gå videre i gymnasiet, som lå i Nordgrønland. Og det var egentlig den mulighed, grønlændere havde for at komme videre i systemet og få en uddannelse. Det var deres største kvalifikation, det var, at de skulle kunne dansk, fordi alle lærere var på dansk. Så også hvis du skulle være håndværker, så er der også danske lærere, fordi der var ikke, fandtes ikke noget grønlandske oversættelser. Så det var vigtigt, at de kunne lære dansk, og det er jo pisse svært at lære dansk for en grønlander. Det siger sig selv. Det er på samme måde, som det er pisse svært for en dansker at lære grønlandsk. Og vi skulle også lære grønlandsk. Vi gik på aftenskole på gang om ugen for at lære grønlandsk. Og det har jo intet med indoeuropæiske sprog at gøre. Det er en hel del sprogstamme for sig selv, som er inuitsprog, som de har til fælles med kanadiske inuiter. Det er det eneste, man kan sige om det. Der er inuiter i Alaska, og der er inuiter i Grønland. Det er de to folkeslag, som næsten kan forstå hinanden, hvis de snakker langsomt til hinanden. Men det er svært at forstå grønlandsk, og det er svært at, pisse svært at lære. Jeg kan fortælle dig for eksempel, at hvis jeg skal sige, jeg hedder Hans, så siger man Hans Amik Hatsarabona. Og det betyder, at så skal man læse fra højre mod venstre. Og det er jo ud i et ord, derfor kan du godt opleve, at ordet er 28 bogstaver lange, ikke? Så læser du bagfra, indtil du når frem til Hans Amik. Nu kan du tage det forfra. Hans, det er selvfølgelig Hans. Men mit, det betyder, det er nemlig hans. Og Ate, det betyder, han har et navn, Bunger, som hedder Hans. Altså, han, nemlig Hans. Han har et navn, nemlig Hans. Så det er en helt anderledes ordstilling og måde at udtrykke sig på. Og, så derfor kan man sige, at det er svært for en dansker at lære grønlandsk. Men det er fandeme svært for en grønlænder at lære dansk. Vanvittigt svært. Så de her stakkels elever, de skulle jo lære dansk. Jeg havde kun dansk sammen med dem. Jeg var fremmedsprogslærer. Og så er der også det problem i Grønland. Det er der stadigvæk, tror jeg. Som det er mange år senere nu har været der. At de her stakkels børn, det var mange af dem, var simpelthen vandrygtet. De kom fra hjem, hvor man drak lige lovlig meget måske, ikke? Og derfor kom de heller ikke tidligt til seng om aftenen. De gik jo ud til 12-2 stykker om natten. Så de kom i skole om morgenen, og så faldt de jo i søvn og alt det der. Så derfor havde vi en protokol, og vi tog protokol for hver time. Hvis eleven faldt i søvn, så fik han simpelthen en streg i protokollen. Så var han fraværende. Og så var det hele tiden igen, og det var jo egentlig forfærdeligt, altså. Men sådan var det altså på den almindelige linje, og mange af dem kommer simpelthen ikke videre, desværre. Der er nogle ganske få på den boglige linje, som kommer i gymnasiet og kommer videre til Danmark og får en uddannelse. Fordi Danmark var også næsten det eneste sted, de kunne få en uddannelse, enten det nu var til elektriker eller tømrer eller læse videre på universitetet.
ja, jeg kan fortælle, at dengang der var der en uddannet grønlandsk læge i hele Grønland. En. Resten var importeret læger fra Norge, Sverige, Danmark. Så selve embedsværket dog, var nærmest dansk, svensk, norsk, ganske få grønlænder. Så man kan sige, at hvis de mennesker, de der importerede udlændinge, hvis man kan sige det sådan, hvis de en dag forlod Grønland, så ville det rappe totalt for Grønland. Det er min mening dengang. Og jeg tror nok, at det ikke har skiftet så meget karakter. Der er en lille udvikling på vej i Grønland, men den er ikke stor, det er den altså. Årstal taler vi om her? Ja, det er 96-97, det var der. Ja. Ja. Og dengang var der, der havde man en statistik på, at 3/4 af befolkningen i Sukkertoppen, men så de havde arbejdet resten af. Nej, 3/4 havde ikke arbejdet, 1/4 havde arbejdet. Så du kan nok se, der var mange arbejdsløse. Så derfor var der også vældig, vældig meget druk blandt grønlænderne. Det var det svært at sige. Men det var der jo en af, men altså, nu skal vi jo ikke gøre så gode os danskere, fordi før den tid, før 96-97, i 60'erne, der kom der masser af danske håndværkere til Grønland, fordi det blev bestemt, at Grønland skulle moderniseres. Og der kom jo masser af håndværkere, og de drak fandeme, og så det forflugende. Der er sted statistikken, jeg var jo på det der kursus inden vi tog afsted, der var statistikken tårnhøj af brug af sprut. Og det var altså ikke grønlænder, det var danskere. Så vi skal ikke gøre os alt for gode venner. Fordi hvis du... de havde også en statistik dengang, og den viser faktisk, at grønlænder drak mindre end danskere. Men det er fordi, at i Danmark, der har vi jo et mønster med fyraftensøl og alle sådan nogle ting og sager. Det har man ikke i Grønland, fordi der har man det kun, når man har fået spruten hjem før, som skal bestilles hjem og alt det der. Ikke? Og så er det fandme fest til gengæld. Ikke? Men det der mønster med at nyde et glas vin til maden eller en fyraftensøl, så det kender man slet ikke til. Det gjorde man ikke dengang i hvert fald. I 96-97. Så der statistik, den viste faktisk dengang, at grønlænder drak mindre end danskere. Så det kan være, at grønlænder godt fyrer af, hvis det er. Men det er bare det, at Grønland er sådan et lille sted, som ikke er et lille sted, for det var på størrelse med Danmark. Det var en ø. Altså der, hvor folk de har bosat sig, det er øer langs vestkysten. Det er øer langs østkysten. Det er ikke inden for selve indlandsisen. Så det er en ø, og den var på størrelse med Danmark. Det var helt vildt at tænke på. Ikke? Men sådan er forskellen. Afstanden er vanvittigt stor. Ja, nu sagde jeg godt nok en ø, men det er faktisk en kommune, fordi den består ligesom af flere øer, hvor der også bor mennesker, hvor folk så kommer til Sukkertoppen for at gå på skole. Men kommunen, den er på størrelse med Danmark, så vi snakker jo virkelig om en stor forskel. For eksempel, bare for at nævne et eksempel, så er der, jeg tror det er noget med 3.300 km fra syd til nord i Grønland. Det er noget, der vil noget, altså. Så derfor, når man rejser rundt i Grønland, det er jo fandme noget, der koster penge. Men der kom som sagt elever ud fra de mindre øer ind til Sukkertoppen, og de gik så på en slags kostskole. Og så gik de på Mæhenskolen, Centralskolen, der hvor jeg var lærer. Og nogle af dem kom videre, ganske få kom videre, vil jeg sige. De fleste af dem kom ikke videre, desværre. Det var så Grønland, ja. Og Grønland er, altså der hvor vi var, det var et mindre sted, kan man sige, befolkningsmæssigt set. Men Grønland er sådan nogle steder, mindre steder, det er ligesom et laboratorium, kan man sige.
det er meget, meget tydeligt at se, at der er et alkoholmisbrug. Du kunne se forældre, der om fredagen eller sådan et eller andet, hun går med en kasse øl, sammen både kone og mand, og så børn, små børn med snot i næsen ved siden af, op til en weekend eller sådan noget. Ikke? Så det er så tydeligt, at, at det ikke er så skide godt. Ikke? Og det oplevede jeg også i den her klasse. Jeg var klasse der på den 10. klasse, men jeg havde også en 3. klasse, hvor der var nogle enkelte børn, som altså simpelthen bare opførte sig totalt underligt. Der var en pige, for eksempel, hun kom ind, og hun kom ind, så satte hun sig ind i et skab, og så man ikke længere, men der kunne godt gå hen og åbne op for skabet, kom hun ud med dig, men det ville hun ikke. Naturligvis var du udsat for et eller andet. Og jeg havde en anden 3. klasse, eller var det 4. klasse, i en specialklasse. Det var 4 elever, og den ene elev var fuldstændig gak-gak. Altså. Der var tydeligvis sket et eller andet altså, med ham. Og den anden, han virkede direkte ond. Og så var der 2 af eleverne, som var pissesøde. Mika helt den ene, og Rudolf helt den anden. Og på lærerholdsmødet, der tager det så op og siger, at jeg synes, det er forbandet synd for Mika og Rudolf, at de skal være sammen med de 2 andre, fordi de ødelægger det hele, og de er helt forkert placeret. De skal ikke være i den klasse. De skal et andet sted hen, hvor man er mere kompetent til at tage sig af de elever, for de har tydeligvis været udsat for et eller andet incest måske. Incest er et kæmpe problem i Grønland, ved siden af misbrug af alkohol. Så det endte med, at de 2 elever, de faktisk blev fjernet og kom på en anden skole, så der var Rudolf og Mika tilbage, som var i stand til at modtage noget undervisning. Og det er jo klart, at de kunne jo ikke dansk, så når man underviste, så måtte man stille en købmandsbutik op. Så tog man nogle ting med hjemmefra, og så lagde man købmand, ikke? Og så kunne de gå og sige, hvad koster det? Hvad koster det? Sådan nogle ting, enkle ting, kunne de lære, ikke? Og det var på den måde, man gjorde det. Og hvis man skulle for eksempel forklare 10. klasse, hvad for eksempel lidenskabelig, det var da underligt ord, lidenskabelig, hvad fanden betyder det? Jamen, så kunne man tage en elev op, det skulle måske ikke ligefrem være en pige, det kunne det godt være, ikke? Så kunne man så omfavne pigen, altså, det er at være lidenskabelig, at være glad for en. For den er dumme, altså man måtte være lidt af en skuespiller faktisk, for at gardere det sig, for at formulere et og andet. Og på den måde var det jo egentlig ret interessant, og både være skuespiller og lære på en gang, kan man godt sige. Ikke? Så det synes jeg var sgu meget sjovt, men der var altså også de der triste tilfælde. Jeg havde en enkelt elev, jeg havde ene undervisning med en enkelt elev, en pige, et halvt år faktisk. Hun sagde, jeg kunne ikke få et ord ud af hende, hun sagde intet i det halve år. Og det er helt klart, at hun kom fra et hjem, hvor hun var blevet udsat for et eller andet ganske ubehageligt, formentlig incest. Det er mit bud på det. Fordi jeg kunne ikke få nogen, jeg fik aldrig nogen, i det halve år, så ikke nogen. Ikke et eneste ord. Jeg optrådte på scenen på alle mulige måder ved, for at få gang i et og andet, men det var håbløst. Fuldstændig. Så hun er kommet så på en anden specialskole et eller andet sted i landet. Heldigvis, jeg håber, de har kunne hjælpe, fordi der er mange virkelig børn, der har det svært i Grønland. Og som jeg kan forstå, når jeg hørte det seneste pressemeddelelse, at der er stadig rigtig, rigtig meget at gøre i Grønland, for at børnene kan få det bedre. Problemet i Grønland dengang, og det er det sikkert stadigvæk, det er, at der er jo ikke arbejde nok til alle. Den der gamle fangerkultur, den er jo på retur. Men det er bare det, at
for eksempel den 10. klasse, som jeg havde der, ikke, at drengene og drengebørnene, de troede, de skulle blive fanger, og de var jo drengen i Grønland, sønnen af den, der værdsat mest, mens pigerne, det er noget mindre. Så lød det, altså det lød helt åndssvagt, men det er ikke engang løgn, altså det er drengen, det er sønnen, der betyder noget, fordi han skal jo være fanger engang og forsørge familien. Men det er bare, det var helt usamtidigt, ikke? Sådan spiller samtidig jo ikke længere i Grønland. For i Grønland vil man jo gerne have både køleskab og lejlighed med radiator og så videre. Det var moderne tider, ikke? Og det er ikke de der gamle fangertider længere. Så det, på den måde var der en stor usamtidighed i Grønland. Og den, som sagt, det er jo fra 96 til 97, det er jo mange år siden. Men jeg tror stadigvæk, at det er et problem med den i Grønland, jeg tror. Og det der med at værdsætte drengebørnene mere end pigebørnene, det synes jeg også var. Det var fandme svært at håndtere, altså, at forstå. Men altså, vi har jo lidt den samme kultur i Danmark, ikke danskere, etniske danskere, men kultur, der er kommet udefra, for eksempel, der også har den der opfattelse, at drengebørnene er mere værd end pigebørnene. Der er jo nogle kulturer, der har det. Og så man kan godt sammenligne det lidt en lille smule der også. At det er drengebørn, der skal blive til noget. Det er dem, der skal forsørge familien. Og konen, hun skal bare gå derhjemme og så videre. Og den er jo også usamtidig i Danmark. Ikke? For sådan er det danske samfund jo ikke bygget op. Det er jo både kvinden og manden vil gerne have et arbejde ude. Og, sådan er det. Ja. Hvordan, når du tænker tilbage på din tid på Grønland? Ja. Hvad tænker du så? Altså, jeg var vældig meget ked af at forlade Grønland. Men der skete desværre det med mig i Grønland, at jeg vågnede op en lørdag morgen. Og i vores soveværelse der, og så kiggede jeg ud på, man har sådan store vinduesareal med sprosser i vinduerne. De her sprosser, de stod for skudt for hinanden, og jeg kunne overhovedet ikke fokusere. Og jeg tænkte, hvad fanden, altså der er et eller andet, der er helt forrygt her. Jeg kunne ikke se klart. Så jeg vågnede min kone og sagde, ved du hvad, den er sgu helt galt, altså. Og så jeg må gå til læge med det samme, og det var godt nok en lørdag. Men den læge, der var i byen, han boede for de første 10 minutter fra os, han blev kaldt cheflægen. Han var altid til stede, faktisk. Så jeg gik op og bankede på døren der, og jeg kom ind til ham, og han kiggede mig i øjnene der, og sagde, ja, der er sgu et eller andet galt, sagde han så, men jeg er jo ikke øjenlæge. Men Hans, ved du hvad, du er så heldig, at der er en rejsende norsk øjenlæge, som rejser rundt i landet lige nu, og han er i Nuuk, i Gortofte, lige nu. Fordi man har jo ikke nogen fast øjenlæge i Grønland. Det er nogen, der kommer en gang, måske et par gange om året, så rejser det rundt i hele landet og kigger til det. Det er det samme med tandlæger også. Ikke? Så ja, min kone pakkede kufferen for mig samme dag, og så kom jeg med en helikopter til Sønder Strømfjord. Det tog en times flyvning, som sagt. Og så skulle jeg så overnatte i Sønder Strømfjord til dagen efter, hvor jeg skulle med et såkaldt Dash 7 fly. Det er sådan et mindre fly. Og vi landede i Godthåb efter, det tog ikke lang tid, en time eller sådan noget. Og så blev jeg, så tog jeg en taxa ud til, hvad hedder det, Dronning Ingrids Hospital, som det hedder. Og der var den her norske øjenlæge, og han undersøgte så mit øje på kryds og tværs. Så havde han en elev stående ved siden af sig, som også skulle lære at være sygeplejerske. Så siger han, prøv lige at kigge ind her. Kan du se det der kran? Ja, så. Ja, det er jo ikke så skidesmart. Så siger han til mig øjnene bagefter, da han har undersøgt mig rundt lidt. Jeg er ked af at sige det, men
Der er, nu kommer der nogle teknisk forklaring, det skal vi ikke komme for langt ind på, men der er en cyste i det gule felt i dit øje. Og det har altså ødelagt alle nervecellerne omkring øjet. Det er grunden til, at du ser så dårligt nu. Og vi kan ikke gøre noget ved det. Der er ikke noget at gøre desværre. Ja, og du kan regne med, at den cyste, den er ikke nået til klimaks endnu. Du kan faktisk nå at blive helt blind. Det var helt vildt for at vide. Fordi jeg var jo blind på det ene øje i forvejen. Det var en ulykke, der skete, da jeg var dreng, der var 6 år. Under leg, hvor jeg fik sådan en stang ind i øjet, som gjorde øjet blindt, og som det ikke kunne redde dengang. Så jeg havde jo kun højre øje, og nu fik jeg kunne døde med en øjensygdom oveni der. Som gjorde, at jeg havde så sig mindst 2/3 af synet på højre øje. Så siger lægen til mig, men nu overnatter du her på hospitalet til i morgen. Så har du sikkert en masse spørgsmål til mig. Og det skal jeg også lov for, at jeg havde. Men der var en grønlandsk sygeplejerske, der kom så og viste mig den sengestue, jeg skulle ligge på. Så omfavnede hun mig og så sagde hun, du vender dig til det. Du skal nok klare det. Ja, jeg blev sgu lidt rørt. Fordi hun var så sød. Og hun havde jo ret. Jeg har vendt mig til det i dag, mange år efter. Nu ser verden bare sådan ud, og jeg har forskellige optiske hjælpemidler. Jeg kan se fjernsyn om aftenen. Jeg har sådan en kikker, der sætter på selve brillen, så jeg faktisk godt er i stand til at læse teksterne, underteksterne. Og så har jeg det sådan en fjernsyn, stor fjernsyn, ikke? Og det samme med min computer, den er også stor. Så hun havde ret, det er sgu nok. Men vi mennesker kan åbenbart vende os til vanvittigt mange forskellige ting. Så sådan var det. Men det gjorde jo, at lægen han sagde til mig, at jeg synes altså, at du skal tage hjem til Danmark og blive ordentligt undersøgt på Universitetshospitalet og på Hellerup Blindeinstitut. Ja, så jeg var virkelig, virkelig ked af, at jeg skulle forlade for mig. Også fordi det gik jo godt nok på skolen, og jeg kendte dem jo. Nu havde jeg jo de elever, jeg havde. Og for fanden, vi skulle jo nok kunne finde det på en eller anden vis. Men min kone, hun var fortvivlet, hun sagde, nej, vi skal hjem. Så jeg indvendede i til sidst at sige, okay. Så går jeg op til lægen, og så skriver han en seddel til det grønlandske hjemmestyre, at vi vil gerne hjem. Og lægen han siger til mig, at jeg tror altså også, det er det bedste for dig. For jer som familie at komme lidt i ly og læg for det ordentligt undersøgt. Så det blev kun 1 år i Grønland. Jeg skulle have været der 3, for jeg havde skrevet under på en kontrakt på 3 år. Og det glæder jeg, det så jeg vældig meget frem til. For jeg blev rigtig, rigtig glad for at være i Grønland. Og hvorfor gjorde jeg det? Det var ikke fordi, det var let. Det var pisse svært, men det var en udfordring uden lige. Og hver gang man kunne få et eller andet resultat ud af det, ikke, så var det jo bingo fra. Ja, ikke? Fordi ofte var du jo nødt til at lave din egen undervisningsmateriale, fordi der fandtes ikke ordentligt undervisningsmateriale til de her stakkels børn. Så det var en udfordring i sig selv at få sat noget i gang, der kunne give en forskel, og det gjorde en forskel. Og det ville jeg jo gerne have fortsat med. I Grønland, der går alt ikke efter sådan en rettesnor, ligesom i Danmark. Det gør det virkelig ikke. Man skal vente sig til rigtig meget. Jeg kan fortælle dig for eksempel, jeg havde også forældrekonsultationer. Og det var desværre ofte sådan, at de her forældre, de nogle gange stillede op i beruset tilstand. Det var jo pisse uheldigt, altså. Og så var jeg nødt til at have en tolk på os. Og der har jeg også oplevet, at tolken kom beruset, altså. Og det var jeg også helt ved siden af alting. Men en tolk var nødvendig, fordi de her forældre, de forstod rigtig dårligt dansk. Ja.
Til gengæld, dem der kom i gymnasiet, de få der klarede det, de kom også en tur til Danmark. De lærte at snakke rigtig, rigtig godt dansk. Så godt dansk, at det fandme ikke kunne høre, at det var grønlænder. Det er det sjove ved det, fordi der er så stor forskel på de to sprog, at det de lærer af det nye sprog, det bliver fuldstændig rigtigt. Der er ikke nogen accent eller noget. Min kone for eksempel, jeg kan altid høre, at min kone er fra Færøerne, fordi færøsk og dansk, det ligger meget tættere på hinanden. Så det kan man altid høre, næsten altid høre, når du er færøerne, du kommer fra Færøerne, der er en accent, der kan sig gælde med. Men det kan der få de grønlænder, der har lært at snakke dansk. Det er flyende dansk, altså der kan du ikke høre noget accent. Du tror virkelig, det er en dansk. Men det er måske virkelig helt grønlænder. Og der var, på et tidspunkt havde man jo 60'erne, desværre, det ved jeg ikke, om du har hørt om, men der var udvalgte grønlandske børn, der i en meget, meget tidlig alder blev sendt til Danmark, fordi at man troede på, at de ville kunne lære dansk, fordi de var godt begavet og alt det der. Men de kom måske afsted allerede i 10-12 års alder, det var helt ved siden af. Og de fik til gengæld også lært at snakke dansk, det må man sige, men til gengæld var de jo væk fra forældrene på en meget vigtig periode, del af deres liv. Og det er jo virkelig, virkelig en stor skam over Danmark der. Det var synd for de børn, det var, og forældrene. Jamen, det endte jo med, at det gav mig, og jeg var meget bitter over det, at vi skulle afsted, og egentlig bitter på min kone, at hun ikke ville give det en chance mere, fordi, ja, det var altså. Men vi tog altså hjem, og jeg blev undersøgt på krydsetværs på Universitetshospitalet, og det var hen og Planinstitut. Og der kunne det heldigvis efterhånden konstatere, at klimaks på den her syste var nået. Så forhåbentlig og formentlig ville jeg ikke blive, mit syn ville ikke blive dårligere, som lige hen ad vejen, i hvert fald der ville godt kunne gå mange år. Og måske blev det bare aldrig dårligere. Og jeg må så sige, at i dag, nu vi skriver 2019, at jeg tror faktisk ikke, det er blevet dårligere. Men jeg ser kun en tredjedel med det højre øje, og det venstre øje er som sagt helt blindt. Men jeg klarer mig. Nu har jeg skrevet en bog her, kan du se, ikke? Og jeg har jo et helvedes godt værktøj til det. Det er computeren. Når jeg skriver, så kan jeg selv vælge størrelsen af skriften. Så det er jo super. Så på den, og så kan jeg transformere skriften med bagefter. Når det skal til normal størrelse 12, ikke? Som det her det størrelse 12, det er det de fleste bøger. Så på den måde er jo computeren jo et godt redskab for mig. Et godt værktøj. Og jeg har skrevet rigtig mange kronikker via computeren. Dels til Fyns Stift og Jyllandsposten og det gamle Aktuelt, hvis du kan huske det. Ja. Men også til Kristelig Dagblad, som jeg synes er et rigtig, rigtig godt blad. Ikke fordi jeg er specielt kristen, jeg er kristen, men de har mange filosofiske artikler, og det er jeg kan varmt anbefale Kristelig Dagblad. Det lyder som Kristelig Dagblad, så tænker man, det er en helvedes masse religiøs, men det behøves det slet ikke at være. Det kan være om tilværelses oplysning, som Sløgstrup kalder det faktisk. Og det er der rigtig meget af i Kristelig Dagblad, og derfor synes jeg, det er meget interessant at vise. Og der har jeg skrevet nogle par kronikker, blandt andet også om Grønland og også om Færøerne. Jeg skrev mange kronikker om Færøerne og mange kronikker. Ja, der var to kronikker om Grønland. Jeg kan fortælle dig, at den ene kronik, den gik ud på jul i Grønland. Og jul i Grønland, den formede sig ikke specielt juletræ, der skal man jo hurtigt ud for at få, fordi det er jo langt sejlads og alt det der, ikke? Og der er rift om dem. Og vi var lidt for sent ude,
Man kunne købe nogle grønne bunter. Nå, tænkte jeg, nej, men altså et juletræ, det skal vi sgu have. Så havde jeg jo læst en bog forinden om Grønland, hvordan man gjorde i gamle dage nordpå i Grønland. Og der gjorde man simpelthen det, at man tog for eksempel en rundstok. Og så satte man nogle pinde ind i siden, og kom der mos omkring, og hvad det nu kunne være, lav. Så tænkte jeg, det gør du sgu også. Så jeg gik ned, jeg havde jo nøgle til skolen, så sådan en weekend, og så gik jeg ofte ned i sløjtlokalet. Og så havde jeg så fandt en rundstok dernede, og jeg lavede en juletræsfod, satte rundstokken i, borede nogle huller, og så havde jeg købt det her bund græn. Dem satte vi så ind i hullerne. Bingo, så er du lige pludselig et juletræ. Og det var jo fint. Og der er faktisk et billede af det her i bunden. Så det var en sjov måde at gøre det på, og jeg har lige gjort det igen, fordi min søn var hjemme her den 22. december, hvor han havde vores børnebørn med. Så tænkte jeg, nu laver du sgu et juletræ for samme måde, som du gjorde i Grønland dengang. Og det blev også rigtig fint. Det er lidt sjovt på den måde. Så det kan jo godt lade sig gøre. Men ellers, formet vores jul i Grønland, så vi fik ikke rensdyrsteg, det fik man typisk i det område. Vi fik simpelthen andet steg, som får i Danmark også. Så det var på helt normal vis, og så havde jeg inviteret en god kollega, en færing, Bergo, som jeg stadigvæk kender. Så vi var bare tre. Det var min søn og min kone og mig, og så Bergo til juletræ, eller til juleaften. Og vi fik det normale for et glas rødvin og andet steg og rødkål og det hele. Så vi har jul på vores egen måde der. Så det var rigtig hyggeligt. Det blev en rigtig hyggelig jul. Men den blev lidt specielt med det her juletræ. Ja. Det gjorde den. Men jeg skal føre det, at det her egentlig glemte at fortælle, som også foregår i Grønland, det var, at nogle gange så udblev der så mange elever fra klassen, og det kunne simpelthen ikke forstå. Og det var ofte op til, ja, det forstod jeg så ikke dengang, men dengang jeg selv skulle holde fødselsdag fødselsdag den 29. august, så er det almindeligt, at man inviterer folk til kaffemik. Og det gjorde jeg så også, både de mandlige og de kvindelige kollegaer. Men til en fødselsdag, der kom der næsten ikke nogen mandlige kollegaer. Jeg tænkte, det var fandme da mærkværdigt. Der kom de kvindelige kollegaer, de kom. Grønlandske kollegaer. Men de mandlige grønlandske kollegaer, de kom nærmest ikke. Jeg tror, der var ingen. Det undrede mig helt vildt. Indtil jeg fandt ud af, at 29. august, det var simpelthen lønningsdagen. Og lønningsdagen, så er der fest, og så bliver der drukket. Så derfor kom de mandlige kolleger ikke. Og dengang jeg spurgte dem, at jeg havde også sat et opslag op på tavlen, som jeg havde fået den grønlandske, så jeg skrev på grønlandsk, omkring min fødselsdag og kaffe med. Men så gik jeg også rundt og spurgte de enkelte grønlandske lærer der. Og jeg kunne godt mærke dengang, at de var sådan lidt nølende, og de var, der kunne vi ikke få et helt klart svar på det. Og det forstår jeg så godt bagefter. Det var fordi 29. august, det var for fandme lønningsdag. Og så går man altså ikke til fødselsdag, så skal der fandme festes. Så er der sprudt. Og selvom man nu siger det der med masser af sprudt og alt det der, så stadigvæk så er statistikken, det er, at dansker drikker mere end grønlænder. Den er god lige at tage sig selv lidt op til revisionen der. Det har vi så også gjort i Danmark. Jeg tror, forbruget er måske ved at være faldet i det. Men vi kom hjem fra Grønland, og jeg blev undersøgt og alt det der, og så jeg tænkte, det var pisse svært for mig at få et job igen. Fordi jeg er jo nødt til at nævne en ansøgning, at jeg har et handicap, synes. Så
og derfor var det også vanvittigt svært. Jeg fik simpelthen ikke noget arbejde. Så søgte jeg alt muligt andet arbejde. Men stadigvæk var jeg hele tiden nødt til at nævne det med syn, men altså, jeg vil ikke sætte at lyve på nogen måde. Men du kommer til, måske til en samtale, så kan du være fandme nødt til at nævne det. Og det gjorde jeg så også, så det lykkedes mig ikke at få noget særligt arbejde. Så det endte med at lave havearbejde i stedet for rundt omkring der var folk. Fordi der skulle jeg også senere og drenge af det. Det kan jeg se, at gøre i blindene, at blive ufrugt og slå græsplæne og klippe kilometer, hvis jeg ikke og alt det der. Så det endte mere med sådan nogle ting. Og så startede jeg så som frivillig på et værsted inde i Otter for mange år senere. Så i starten passede jeg caféen der, men jeg tænkte, der måtte ske noget andet også. Så jeg lavede sådan en litteraturaften, hvor vi læste forskellige mindre bøger, skønlitterære bøger, eller artikler fra aviser. Så analyserede det lidt og snakkede om det bagefter. Det gik rigtig godt. Det foregik ellers om aftenen, men folk kom sgu, så det var en succes. Og så tænkte jeg, at jeg spiller jo guitar, som det ved, jeg har spillet siden jeg var 15 år. Så ja, i perioden har jeg så lagt på film, hvor jeg ikke har haft nogen at spille sammen med. Men startede da jeg var 14-15 år. Så jeg tænkte, at jeg prøve at se, om jeg kunne starte noget orkester. Og jeg var faktisk ret heldig, fordi der var to, der kom på hver sted. Som var lidt på min egen alder, og som havde den samme musiksmag, du ved. Min musiksmag, det er jo som 60'er, gammel 60'er rock. Det er Beatles og Stones og Kings og Pink Floyd og sådan noget, ikke? Og deres musiksmag var den samme, og det er jo ret vigtigt, hvis man skal kunne have samme kemi sammen på det område, ikke? Så vi startede så smart op, og så havde vi jo ikke, at vi skulle have noget grej. Og jeg havde min guitar, og Peter havde sin guitar, men vi havde ikke nogen forstærker og sådan noget. Så vi måtte søge nogle fonde om penge til det. Og vi fik også noget fra nogle fonde, så vi var i stand til at købe et trommesæt. Og så fik vi brugt anlæg ude fra Skovløbeskolen, tror jeg var. Den brugte mixerpult, som var, ja, den havde en lille fejl, men det var ikke værre, end vi kunne fikse det. Så på den måde kom vi i gang, og så Peter, han spillede bass, og han spillede også guitar, og pisse dygtig, han spillede i et band, professionelt før han. Og trommeslageren, han kunne ikke spille tromme, han spillede egentlig keyboard, men han skulle spille efter noget, og det gik sgu så langsomt, og det gik bare. Så sagde jeg, at jeg tror, du skal spille tromme i stedet for. Og der skal jeg fandme lov for. Så kom der gang i den. Der var han hurtigt, og det fik han hurtigt lært. Så han blev rigtig god faktisk. Og jeg var så spillet guitar, rytmegitar og sang. Og der sang så alle de der gamle 60'erne. Der. Så det havde vi stor fornøjelse af. Og det gør jeg faktisk stadigvæk. Nu er det bare et andet sted, fordi værestedet, vi har fået nogle andre lokaler om på Bryggerivej. Det skulle du egentlig se, fordi det skulle blive et rigtig godt sted. Det er meget større, og der er mange flere lokaler. Og der har jeg så startet et musikværksted op. Jeg kalder det nu det musikalske værksted. Og der har jeg igen søgt, jeg havde så min egen forstærker og min egen pick-up elektrisk guitar. Men der var især en forsagt pige, som en dag kiggede ind til os. Fordi en anden af brugerne havde sagt til hende, kig dig ind til dem, for du kan jo godt spille ukulele. Jamen altså, hun var sådan meget generet og sådan. Men så en dag, så kiggede hun lige hovedet ind og sagde, jeg vil godt spille lidt ukulele. Ja, fint, sagde jeg så. Du tager bare ukulele med. Så starter vi helt fra bunden af. Men det viste sig jo,
Du har ikke bare én ukulele, du har flere ukulele, og hun spiller ganske udmærket på ukulele. Men det var ikke det eneste. Ah, nej, hun spillede pisse godt på piano også. Så hun havde sit eget piano, og hun havde købt en Christianiacykel, og så transporterede hun det hver gang, hun ikke på værestedet. Det var jo lidt besværligt at gøre det på den måde også, fordi hendes helbred ikke var for godt. Men det gjorde hun altså. Jeg tænkte, at det er fandme uholdbart. Ja. Så jeg søgte nogle penge ved Lions, og jeg fik 6.000. Eller vi fik 6.000. Og så tog vi ned til Godfredsen, den musikhandel, der ligger nede på Sydfyn. Kiggede på de forskellige ting, og så lavede jeg sådan en bolsebutik, der kom ind i hovedet. De har jo fandme Gibson guitar til 20.000, og de har alt det, der skal til. Men hun fandt lige nøjagtigt det elpiano, som passede til hendes, og som hun kunne lide. Det kostede 5.595. Bingo. Så den var i orden. Og de var rigtig søde dernede i det firma, der sagde, at det ville de gerne levere dagen efter, og det gjorde de. Kom og satte det op, og det hele med det var sgu. Ja, det var rigtig godt. Så hun fik virkelig, så var hun fri for skulle transportere frem og tilbage og alt det der, ikke? Så nu står det fast. Ja. Men udover at spille på det her piano der, så viste jeg så også, at hun fandme en pisse dygtig sangerinde. Det kom ikke frem i starten, for som sagt, hun var meget generet og alt det der. Men altså, lige sådan nogle måneder efter, hun åbnede den her blomst så langsomt, og nu er hun bare sprunget ud, totalt ud som en blomst, og hun kan bare synge. Så det brager løs. Og det er fantastisk at opleve. Og jeg er utrolig glad for det, altså, at hun er blevet meget, meget mere fri i det. Hun er ikke den der lille forsagte pige længere. Og hendes selvværd er bare vokset herop. Og så viser det sig også, at hun også selv skriver sammen. Det er et nummer, vi spiller, det er jo ikke pigesammen, du ved, ikke? Men hun har spillet flere sange, hun selv har lavet. Og hun laver flere og flere sange, fordi jeg siger, jeg sætter jo lidt efter, ikke? Så for fanden, Randi, det pisser ham, hun er godt. Altså, det må sgu have gjort noget ved, altså. Og jo mere rosen og skulderklap hun får, jo mere laver hun jo faktisk. Fordi hun kommer jo fandme med den ene sang efter den anden nu. For hun sætter og spiller derhjemme 6 timer i døgnet. Og øver sig og gør ved, og hun er bare rigtig, rigtig dygtig. Så har jeg sagt til hende, ved du hvad, du må fandme have gjort et eller andet ved det her. Du skal have lavet et demobånd. Men hvad fanden får vi lavet det her? Og det er, jeg kender en anden musiker, som har boet her i Vigerstøvn. Han spurgte i Sorus, men han kunne ikke rigtig komme på noget. Han har altså selv haft et musikstudie sammen med nogle andre, og det havde det ikke længere. Nå, men så jeg har selv lavet nogle sange igennem Tins Løb, og de står her bagerst i bogen her. Ja, de kommer her. Jeg ser her, ups. Ja, der har været 10-15 sange her. Og det er sådan nogle, der har lavet i forskellige perioder af mit liv, hvor det har haft betydning. For eksempel den allerførste sang, den her ved åben spred. Hvorfor her en dag? Men det var fordi, at vi en dag sammen med en kammerat sagde nede ved en å. Vi havde en flaske whisky med, og sagde og hyggede os, for det var solskin og alt det der. Men så kom vi til at kigge på den her å, og det flyttede simpelthen med døde fisk. Jeg tænkte, det var fandme utroligt. Men det var simpelthen forurening fra en fabrik, eller der lå i nærheden, nej, slagteri var det vist. Og det var egentlig der ordet forurening først kom på tale i Danmark, og mange vidste jo ikke, hvad forurening det betød. Og ældre mennesker sagde, at det er bare pjat og papir fra de unges, det er ungdoms pjat og strager. Forurening, hvor herre, hvad var det? Egentlig havde man slet ikke ordet forurening, så i starten hed det pollution, altså det engelske ord, indtil man fik det danske ord forurening,
Så derfor står det ligesom i kronologisk orden, de her noder, de her sange, for den gang af. Men nu er det sådan, at jeg spiller efter gehør, og jeg spiller efter beciffring, eller akkorder, især efter gehør. Jeg kan ikke noget selv, faktisk. Men så jeg ringte til konservatoriet i Odense, og snakkede med en komponist, og spurgte, hvad skal du have for at lave noder til nogle sange, jeg har lavet? Ja, men det koster typisk om 5-6.000. Nå, jeg har sgu ikke råd til det, det går ikke. Så kom jeg sammen om bagefter. Jamen, der er nogle studerende på konservatoriet. Så jeg ringede til kontoret der og spurgte, kan du ikke give mig nummer på en studerende måske? Og så ringede jeg til en, der hedder Sebastian Bloch, som er konservatoriestuderende, som fik på guitaren der. Og så snakkede jeg med ham i telefonen og sagde, men ved du hvad, jeg kan altså ikke betale dig ret meget for det. Jeg kan måske betale dig 200 kroner for at lave noget til en sang. Og det er nogle små sange, og det er ikke Mozart, og det er ikke Beethoven, eller hvad. Det er små, enkelte melodier. Jamen det kan vi godt finde med, sagde han så. Så det er ham, der har lavet noget her, i bogen her. Så på den måde er de med. Og det er simpelthen fordi, jeg tænkte, du kan gå hen og glemme, hvordan fanden er nu melodien, ikke? Jeg kan godt nok ikke selv noget, men så kender jeg nogen, der kan spille efter noget. Det er så, altså synes jeg, noget er et smukt syn. Det er simpelthen nogle smukke symboler. Et andet sprog. Fuldstændig et andet sprog. Og det er lige så godt som en båndoptager. Fordi jeg har nemlig ikke. Jeg kunne godt tænke mig at have en båndoptager igen i dag. Men det har jeg ikke. Men båndoptageren er her. Så det var det med demogården. Så siger jeg til Sebastian, ham der så har lavet nummeren her, altså, du kender tilfældigvis ikke et sted, hvor man kan få lavet et demogården. Jo, siger han så. Du kan faktisk gå ind på Centralbiblioteket i Odense, på Musikbiblioteket. Der har de teknikere, lydteknikere og alle folk, der har forstand på det der, som vil hjælpe dig med at lave et demogården. Så det er det, Rante hun skal nu, og som hun er indstillet på at skal, så siger hun, at så skal jeg bare lave det der demobånd. Nej, Rante, du skal lave det der demobånd, og så skal vi til at i gang med at finde et pladeselskab til dig. Ej, jo, siger jeg så. Det er det, derfor man laver demobånd. Så nu får vi se, det er det, vi er lidt i gang med nu, lige for tiden. Så sådan der. Jeg får lyst til at spørge dig, Hans. Ja. Det, jeg hører på alt det spændende, du har fortalt, ja, det er, at jeg synes, du er et meget åben menneske. Du er meget nysgerrig. Ja. Og du har været vidt omkring. Ja. Og du er sådan meget respektfuld omkring andre mennesker, andre kulturer. Mm-hmm. Og jeg fornemmer også, det virkelig, du hjælper den svage. Jeg hjælper dem, hvor jeg kan se, at der er en kvalitet her, der er et talent, der bør komme frem. Mm. Det er klart, ikke også? Mm. Ser du hører et åbenlyst talent, jamen altså, så vil jeg gøre alt for, at det talent, det skal komme til sin ret, og at andre kan komme til at nyde godt af det talent. Fordi det skulle nemlig gå til spil, ikke? Det er vores liv sgu alt for kort til. Så sådan er det. Og hvor kommer de evner fra, du har der? Jeg havde nogle gode forældre. Min far hjalp ofte folk. Han var forretningsmand til fingerspidserne. Han startede faktisk den første discountkæde herhjemme, lige efter krigen. Jeg tror, det var den første discountkæde. Det var et koncept, han tog fra USA. Og det hed Cheap Shop, altså billig butik. Og så solgte han simpelthen ingen vare ad gangen, som man købte hjem i stort. Så solgte han til dumpingpriser. Han var kapitalist i fingerspidsen, som sagt. Ikke noget særligt godt tegn heller, men det var han. Og det gik jo forrygende. Han havde butikker over hele Jylland og på Sjælland. Ikke for Fyn, men Sjælland og Jylland. Og millionerne fossede ind. Men i begyndelsen af midt i 60'erne,
så kom der jo, ja, måske allerede i slutningen af 50'erne, kom der jo altså en handelsetik og restriktioner på, at man kunne ikke drive handel på den måde længere. Den tid, som min far levede i lige efter krigen, det var jo en ultraliberal tid. Alt kunne jeg fandme lade sig gøre. Og der i midtet, slutningen af 50'erne og midt i 60'erne, der kom der altså nogle andre, en anden politisk måde at gøre tingene på. Nogle restriktioner og en ny handelsetik. Så tiden, den der guldalder-tiden, der var forbi for ham, så det gik ned og bare for ham. Ikke fordi vi har aldrig sammen noget i vores barn, og vi skulle altid få noget at spise og tøj på kroppen og alt det der. Men hans drøm, den gik altså samme tur. Han kom ikke længere. Vi flyttede ellers fra Horsens til Esbjerg, hvor han startede en ny forretning op. Og den tror jeg, han regnede med at skulle kaste noget af, altså virkelig. Den kastede så meget af det, at vi levede af det og havde det godt med det. Men det var ikke millioner, der fortsatte endnu længere. Den tid var bare forbi, og det havde han nok haft rigtig svært ved at indse. Så han begyndte altså at drikke for mig. Mm-hmm. Virkelig for mig. 3 dage om ugen, så kunne man regne med, at så ikke sådan, at han blev skide hammerne fuld. Men så sagde han derhjemme og pimpede en flaske snaps snit i 3 dage, en hver dag. Og på et tidspunkt, så var snaps på tilbud. Så købte han goddødende, du ved jo, det er den gamle trækasse, hvor der kunne være 50 flasker i ad gangen. Det var på tilbud, så købte han sådan en, jeg glemmer det aldrig. Men dengang, der forstod jeg jo ikke rigtigt, at det var unormalt. Jeg var jo dreng, så for mig, jeg tænkte, det er nok sådan, det skal være. Og alligevel ikke, vel? Fordi jeg havde også en fornemmelse af, at når de der dage, de der 3 dage stod på, så skulle jeg nok ikke lige tage en klassekammerat med op. Så et eller andet sted har jeg jo også fornemmet, at det var lidt unormalt, ikke? Men jeg er nok svært ved at indse, at det var unormalt. Så, men altså, men han var også en kærlig far, men han havde så også den der skyggeside der. Og den skyggeside der, den har jeg jo ligesom måske genoptaget lidt, kan man sige. Jeg må have lige at sige om min mor, altså min mor, der har aldrig været noget som helst. Hun har været en god og kærlig mor, hun døde for en del år siden nu. Men min far døde jo allerede, da han var 49. Ikke på grund af druk, men ja, den der er næsten med til lige at fortælle. For det var en ret dramatisk begivenhed. Vi havde i kafeteriet i Esbjerg, og vi havde åben alle dage i ugen til kl. 11 om aftenen. Og det var jo familieforetagende, så det var mig og min storebror, og det var min mor og min far, der havde vagterne. De var så fordelt, så hver gang jeg kom fra skole, så var det oppe i forretningen og passede den efter skoletid. Og det kunne nogle gange også være efter skoletid, men det kunne også være om aftenen, have en aftenvagt i stedet for. Så jeg lukkede først der ved 11.30 til. Så var der nytårsaften, det var sådan lidt specielt, for der havde vi åbent hele dagen og hele natten. Og om natten, ved 12-tiden, cirka ved 12-tiden, så kom jo fandme alle de her fulde mennesker fra værtshusene. Og så fik de typisk kaffe og morgenrundstykker og alt det der, ikke? Min far skulle så overtage vagten kl. 12. Han sad derhjemme i privaten. Vi boede 10 minutter, og vi havde en lejlighed 10 minutter fra forretningen, som lå på Strøget i Esbjerg. Men så lige før midnat der, og de her folk, de er fulde, så sker der en slåskamp ind i selve forretningen. Og den udvikler sig helt vildt. Den er blevet kastet rundt med stole og det hele. Og det er virkelig, virkelig alvorligt. Så min mor, hun ringer hjem i privaten lige før kl. 12. Så den er altså helt galt, du må komme. Og så kommer min far styrt med ind, efter at have ramt 10 minutter af sted. Og min far var lidt fedeland, altså han var ikke kæmpe fedeland, men han havde altså for mig overvægt. Så han kommer styrt ind i forretningen, og så brøler han ud, hvad sker der her?
Og så falder han om på gulvet, og det render ud af munden på ham, og jeg sætter mig ned ved siden af ham, og jeg tænker, den er helt galt, det her. Min mor må ringe efter en ambulance med det samme, og alle holder op med at slås, heldigvis, kan man sige. Det satte en stopper for det hele. Og ambulancen kommer, og min far kommer med ambulancen, og nogen er taget ud i byen for at lede efter min storebror, fordi han er selvfølgelig i byen sammen med hans kæreste. Men jeg og min mor tager så med ambulancen ud til sygehuset, og vi sidder og venter en 10 minutters tid, eller sådan noget, og så kommer overlægen ud og tager min mor i armen. Ja. Desværre for fuldstændig, vi nåede ikke at redde deres mand. Han er død. Så sådan var det. Og så 5 minutter efter, så kommer min bror hæsblæsen ind, og han var så også fornemmelig af kændig beskændig. Ja. Så det var sgu en barsk omgang. Også fordi det var så dramatisk. Men ja, sådan skete det altså. Og hvor gammel var du der, Hans? Jamen der har jeg været, jeg var knap fyldt 15. Ja. Jeg var fyldt 15 det kommende år, der, efter nytårsaften. Ja. Det er jo også, det er jo barsk. Det var sket bare, så var jeg. Ja. Men ja, dengang forstod jeg jo egentlig ikke rigtigt, at min far faktisk var død. Det tror jeg, det tog lang tid før det rigtig gik op for mig, at han var død. Og jeg har egentlig savnet ham lige siden, fordi også fordi da jeg så selv fik børn og børnebørn og så videre, så har jeg tit tænkt, jeg har også haft brug for min far, ofte i voksenalderen, hvor jeg har haft problemer og sådan ting og sager. Og hvis jeg nu havde haft ham og snakke med, men det blev det så aldrig til, desværre. Så efterhånden som det gik op for mig, så var han virkelig savnet. Ja, det var han. Men som sagt, han drak for mig på sin lidt ældre dag. Det gjorde han ikke, da vi var børn. Det er jeg sikker på, for det min mor også fortalt. Der var der ikke noget. Jeg tror, han drak, fordi det begyndte at gå rigtig skidt for ham med forretningslivet. Ja, men altså, som sagt, så begyndte jeg selv at drikke alt for meget. Og det var noget, der eskalerede ret voldsomt. Til sidst var det sådan, at når jeg vågnede om morgenen, så det første, jeg skulle have, det var alkohol. Det var før kaffe og alt muligt andet. Og det skulle gerne være store, stærke dåseøl. Og dem skulle helst have to af, før at abstinensen ligesom faldt til ro. For jeg havde abstinenser, så det forslog mig. Men det har jeg jo ikke gjort med det, fordi så de kommer så senere på dagen, så var der nye forsyninger. Og sådan fortsatte, indtil det gik fuldstændig galt den dag. Og heldigvis, uheldigvis, så var min søn hjemme på weekend. Han læste i Odense dengang. Dengang læste han medicin. Men han var hjemme. Jeg siger uheldigvis, fordi han skulle se sin far i den tilstand. Men heldigvis, fordi han var i bil. Fordi at jeg kommer ned fra soveværelset og knapper en øl op der som det første. Men lige pludselig, så skal jeg bare ud og brække mig helt ind, og jeg brækker alt op, jeg har. Så tænker jeg, så er det overstået, heldigvis. Ja. Men så begynder hele kroppen at ryste, som alt ryster, og hjertet hamrer helt sindssygt. Jeg tænker, det er helt, helt galt. Og min søn, han siger, far, du skal på sygehuset. Og han er som sagt næste medicin, så han vidste jo godt, hvor jeg skulle hen. Så vi kørte sporenstregs ind til psykiatrisk afdeling. Jeg sagde, nej, det er sgu for ynkeligt. Nej, far. Du var bare sej. Så vi kørte derind, og der fik jeg så, blev jeg så behandlet, men de sagde med det samme, ja, nu det er altså slut med alkohol nu. Du bliver behandlet med noget, vi kan blive på oxin. Det samme som Risolid, abstinensmedicin. Og da jeg fik den der pille, der skal jeg fandme lov for, så fandt kroppen til ro igen. Det var fantastisk. Wow! Og jeg kom hjem, der var jeg bare så træt og søvn, at jeg gik på lige i seng. Jeg skulle så komme igen kl. 12 om natten og få en dosis til natten også. Og min søn kørte mig ind igen, og jeg fik den her dosis. Og ja,
faldt om i sengen og sov som en sten. Og næste dag, der kørte min søn sommer på alkoholambulatoriet i Odense, hvor jeg fik udleveret resolid abstinensmedicin til en uge, som jeg så langsomt skulle trappe ud af. Så det endte jo godt på den måde her. Og så gik jeg på antabus bagefter. Så kom der nogle mærkedage, du ved, fødselsdag måske, eller ja, eller andet. Og så spurgte min kone, om jeg ikke lige kunne få et fripas til, i det mindste få et glas vin til maden, eller sådan noget. Og det fik jeg så. Og det skete flere gange, det der, men det endte sgu altid galt. Det gik godt den dag, stille og roligt, ikke? Men dagen efter eskalerede lortet igen for mig. Og jeg var faktisk indlagt 2 gange på sygehuset. Og det var jo helt uholdbart, altså. Nu kan jeg så sige, det værste var egentlig, at jeg skuffede min søn så forfærdeligt. Og en dag sendte han mig et brev, som han havde brugt et år om at skrive ham. Og som var så hjerteskærende, at jeg kunne næsten ikke hænge sammen. Altså, jeg kunne næsten ikke læse det. Det var hjerteskærende, det var det sværeste brev, jeg nogensinde har fået, men også det bedste. Og det brev, det er også med her i. Det er faktisk derfor, den her, der kom et brev. Det der her første brev, han sendte mig, som er mega langt, og som er så hjerteskærende, og som er så godt, og så svært at læse. Så derfor kom bogen til hele den her. Men nu kan jeg så sige, at jeg har det godt, fordi det går simpelthen ikke. Jeg ødelægger mit liv i det. Jeg på et tidspunkt, der var jeg ved at dø. Det var anden indlæggelse. Da min nabo, han gode ven og nabo, som jeg kendte i de 36 år, vi har boet her, han kommer over en dag, så finder han mig ind i min lænestue. Fuldstændig bevidstløs næsten. Jeg kan ikke få liv i mig. Han får så liv i mig til sidst. Men han ringer efter lægen, og der kommer en læge, og hun siger, at du skal indlægges hans. Ej, det skal jeg altså ikke, nabo, og så videre. Jeg nægter. Jeg vil ikke indlægges. Men så er der en anden nabo, som jeg også kender, også en rigtig god nabo. Han siger, han sætter sig ned på huk foran mig, så siger han, det er hans. Du har 2 valgmuligheder. Der er kirkegård, og så er der sygehus. Og det afgjorde ligesom sagen. Så ambulancen kom, og jeg kom på sygehuset og blev behandlet. Og jeg må sige, det sygehusvæsen, vi har, der er mange, der klager over det, men de var totalt professionelle. De var så søde og flinke, at ud over alle grænser, at det var en helt fornøjelse, blev det lagt. Nej, det var det selvfølgelig ikke, men det var... Det fungerer bare. Det gør det virkelig. Så det var godt, det ikke skete i Nigeria. Ja. For jeg kan sikkert ikke få den samme behandling. Nej, for sig. Ja. Jamen, det er godt, Hans. Ja. Og i dag har jeg det rigtig godt. Ja. Og jeg tilbringer en del tid med musikken ind på det andet sted. Ja. Hvad går du sådan at lave i det daglige i dag? Jamen, det er så værestedet og det værste om vinteren, for der har jeg jo ikke det her havearbejde til mig. Det savner jeg. Så det er mest værsted, men så skriver jeg kronik. Indimellem, jeg har lige skrevet ind til Politiken, den sværeste avis overhovedet at få en kronik i. Så nu håber jeg, at det går an. Uh-huh. Og så har jeg lige lavet en sang, den er ikke med her, ikke? Men det er en sang, der handler om værstedet, som jeg også har fået ham der Sebastian Blok, det skriver noget til, og gør noget til. Men jeg blev uddannet lærer, det var simpelthen fordi, at jeg ville egentlig være gymnasielærer. Så jeg gik på universitetet, men på grund af midt i 70'erne, den der marxistiske periode, som jeg lige fortalte om, at den var så ræverødt det hele, og det var fandme ikke nogen fornøjelse, det var det altså ikke. Hver gang du tog fat på en eller anden borgerlig bog, eller en eller anden skønlitterær bog, så blev det med det samme betragtet som det er borgerlig observans. Altså, man skulle hele tiden
afsløre den der borgerlige ideologi. Det var det eneste, han er om. Skidt med, hvad fanden den anden er om. Men man skulle bare afsløre det som borgerlig observans. Og altså den forkerte ideologi, fordi de var jo simpelthen totalt troende marxister. Det er ikke fordi, jeg er socialt på den måde. Jeg tror ikke på marxismen, jeg tror på socialismen et sted, med at vi skal være fælles om nogle ting og dele så vidt muligt lige over. Men jeg tror også på, at der er nogen, der er dygtigere end andre. Vi er lige værdige, men vi er sgu ikke lige gode. Vi er ikke lige dygtige, det er vi altså ikke. Men vi er lige værdige, helt sikkert. Altid. Så jeg holdt op på universitetet, da jeg bestod bifagseksamen, eller det man kaldte, dengang kaldte man det også ex-art, som er, det kan man have en bachelor-eksamen i dag. Og så begyndte jeg på lærerseminaret i stedet for, og der blev jeg så færdig efter 4 år. Og var vikar løb dengang i 88, der blev der fyret så mange lærere i Odense, så det var svært for arbejde. Så jeg var vikar rundt omkring, indtil jeg så søgte til Færøerne og til Grønland senere. Jeg valgte i starten, før jeg havde nogen uddannelse overhovedet, der valgte jeg at gå herhjemme, da vores søn blev født, og gå hjem og passe ham, fordi at, jeg synes simpelthen, at der skulle jeg ikke i gang med nogen uddannelse på det tidspunkt. Så jeg holdt op på universitetet der, og valgte at gå hjem, fordi det var sgu mere det var noget mere fornuftigt, end at læse marxisme. Hvor fanden, altså ikke, ligesom Schubert i Sønder, du ved ikke, heller en laks end Marx, eller sådan noget. Den stil, ikke sandt? Jeg kan ikke rigtig lige huske, hvad der er i Sønder. Så det valgte jeg, så i de første 2 år af hans liv, ja, han har faktisk tilbragt herhjemme. Så det var en god start på hans liv, og på mit liv, for vi havde jo rigtig stor fornøjelse af hinanden. Så derfor har vi senere hen i livet været så tilknyttet hinanden, og derfor var der også en rigtig stor sorg for min søn, da jeg kom ud i alt det her drikkeri. Det er klart. Han var forfærdet og bekymret for. Ja. Men jeg har da heldigvis, håber jeg, fået klinket de værste skår med ham. I har et godt forhold i dag igen. Ja. Jamen. Men han bor desværre så langt væk. Min svigerdatter og sønnen, de bor i Rønne på Bornholm, og vores 2 børnebørn, de har en dreng på 5, og de har en dreng på 2,5, og en pige på 2,5. Og hvad laver din søn i dag? Men han er journalist ved TV2 Bornholm. Ja, sådan det. Og hvad kan jeg fortælle? Jeg kan fortælle, at ham, der har lavet tegninger til den her bog, det er en, der hedder Jørgen Andersen. Han bor inde i Otto. Han er egentlig udlært arkitekt og designer. Og arbejder en del med det nye sygehus, hvor han er gået ned i mindste detaljer omkring sygehussengene og hvordan de skal være og alt sådan ting. Han er også designer, simpelthen. Han er en pissedygtig tegner også. Og det har han jo ikke efter formel for. Hans far var jo en anerkendt nordfyns kunstner, Alex Andersen. Og du kan jo faktisk se, at de tegn, der har en i større format herinde. Skal jeg lige gå med kameraet? Ja. Ja. Men er der lys nok til det? Du prøver at tænde jer lidt. Og vi har lidt lys derovre, men det er ikke godt nok. Ja, du fortæller bare. Ja, men det er det så, vores lille band, Knask. Og det her er det simpelthen, fordi jeg kendte en fyr engang, som jeg ikke kunne, en ældre mand, som godt kunne lide rockmusik, men lidt usædvanligt i 70'erne og 80'erne, når man blev til gammel, det kunne han godt lide. Men han kunne ikke udtale ordene rigtigt, han var lidt ordblind. Så når han skulle sige knaks, så sagde han knask.
Så derfor tænkte vi, at vi lige sende ham et evigt minde, så vi er gnask. Og det her, det er omslaget på bogen, og der er den der lige, hvor der står om den her faktisk spillemand i færøsk fjeld, og det er mig, der står med en guitar. Det er sådan lidt usløret, det skal det også være. Og den der tegning der, No Smoking, det er sådan en, det var en kronik, jeg lavede en gang. Faktisk lige efter gymnasiens død. Fordi at alle de restriktioner efterhånden, vi får i Danmark, og forbuden og alle ting. Og han røg som skorsten og andet. Hvis han blev engang tilbudt, eller han blev spurgt, om han ville komme og spille et bestemt sted. Men han måtte ikke ryge på scenen, siden om så kom han af. Så var de fandme nødt til at lave en eller anden udendørs halvøje, så det sikkert godt er skæld i tusind, fordi han ville fandme ryge, og han kunne tillade sig at sige, jamen så kom han af. Så jeg lavede lidt grin med det, du ved ikke, at du ser en fyr i smoking, det pæne tøj, ikke? Men det står no smoking. Du må godt komme i de grimme tøj også, ikke? Altså, og du må godt ryge, ikke? Den grimme side, den skal også frem. Det er ikke bare det pæne side, der skal frem. Og den sidste her er der, ikke den sidste, men det kan du se. Der ser du et sejlskib på vej til Bornholm. Og det er simpelthen fordi, at vi har en drøm om, at vi vil gerne til Bornholm og bo. Ja. Det er derfor, vi har sat vores hus til salg. Okay. Fordi vores søn bor der, svigerdatter og børnebørn. Så det er jo klart. Ja. De bor så langt væk, så vi vil gerne ende derovre. Ja. På vores lidt ældre dage og kunne følge med i deres liv bedre, end vi har kunnet. Fordi det er jo ikke hver dag, de lige er hjemme, men vi er tit på Bornholm efterhånden. Og ikke så meget på færgerne længere. Førhen der rejste vi jo hver eneste år til færgerne. Det gjorde vi i 30 år og 30. Men nu går turen til Bornholm i stedet for. Det sidste billede, jeg vil lige fortælle om, det er det der. Jeg ved ikke, om du kan se, men det er faktisk to ugler. Den ene ugle læser op for den anden ugle. Og uglen er symbolet på klogskab, og man bliver formentlig klogere af at læse bøger. Men jeg ved godt, at der findes dumme bøger. Mein Kampf af Hitler, for eksempel, kan man godt blive rigtig dumme af. Så bøger er ikke bare ens betydning med, at man bliver klogere, men de fleste bøger, der bliver man dog klogere af. Men den kronik, det er en, jeg lige har skrevet til Politikken, den handler om, at jeg har et ægtepar, der bor lige herovre. Lige ved siden af os. Og han er pensioneret landmand, og konen hun er også pensioneret. De ser selvfølgelig tv om aftenen og sådan noget, men de har også en skidegod tradition, som de har haft i flere år, og det er, at konen simpelthen om aftenen sætter hun og læser nogle kapitler op af skønlitterære bog for manden. Så det er en tradition, de har, og det gør de hver aften. Og det synes jeg var så flot, så jeg fik Jørgen til at tegne de der to uger, der hvor den ene uge læser op for den anden. Så jeg kender ikke ret mange, der laver det der nummer med og sætter og læser op for hinanden. Det synes jeg, det er så fint. Og det er det også, fordi kronikken handler også om, hvordan de sociale medier, telefoni, mobiltelefoni, er løbet helt lymsk for unge mennesker i dag. Ikke fordi, der er noget galt med de unge mennesker, fordi prikker dem lige på ryggen, nogle gange i ørepropper i også, men prikker dem lige og spørger om et eller andet, så er de jo flinke i selv. De er jo herlige unge mennesker, slet ikke det, men det er bare de sociale medier og forbruget af de sociale medier. Det er simpelthen løbet helt lømsk, det synes jeg. Det er min mening. Så sådan er det. Tusind tak skal du have. Okay, det er jo.